Godmorgen alle sammen, og velkommen til casehullet med Peter nummer 6. I dag der skal vi åbne en kurv med to case, så det synes jeg bare vi skal. Vi åbner den nu. Vi fik en statcheck AK47 Elite Build. Skal vi se, jeg er i den her well-worn. Fornøjelse. Kæft en fornøjelse. Ej, men Market den siger, at den er lige omkring 2 euro værd, så det er da bare super. Så kan vi måske købe en key til. Men tak fordi I så med alle sammen. Det er jeg glad for, at I gjorde. Hej hej.